Hej og velkommen indenfor i mit køkken. Er du ligesom jeg ved at være gået lidt død i nøddekurve og fuglereder, så har jeg her et godt tip til, hvordan du hurtigt og nemt ved hjælp af lidt chokolade og et par vandballoner kan lave dine egne chokoladeskåle til en dessert. Og det er super nemt, så følg med, så viser jeg dig, hvordan du gør. Her der har jeg ca. 100 gram chokolade, som jeg har tempereret, og et par vandballoner. Og med hensyn til den tempererede chokolade, det er altså rigtig vigtigt, at man ikke bare varmer eller smelter chokoladen over et vandbad. Hvis man gør det, så bliver temperaturen på chokoladen for høj, og når så man putter ballonerne ned i, jamen, så risikerer man altså, at de springer, og så har du chokolade ud over hele køkkenet. Så lær nu det her med at temperere chokoladen. Det er godt i andre sammenhænge også. Og du gør det simpelthen ved, at du tager 2/3 af din chokolade og hakker, putter over vandbad og smelter. Den sidste tredjedel, den hakker du fint og putter op i en skål. Og når så den smeltede chokolade er klar, så tager du cirka halvdelen af det over i det usmeltede og rører rundt. Hvis ikke den smeltede chokolade kan opløse den ikke smeltede, så tager du en lille smule mere end varm chokolade putter over, men lige så snart den ikke smeltede chokolade er blevet smeltet, så stopper du med at tilføre varm chokolade. Så har du simpelthen en god tempereret chokolade. Ballonerne her, dem skal du puste op til cirka en lille appelsinstørrelse, ikke højere eller ikke større, fordi så bliver ballonen simpelthen for tynd, og så risikerer du, at den springer, når den kommer ned i chokoladen. Og så tager du simpelthen bare din ballon, putter ned i chokoladen og tipper fra side til side. Så får den det her sådan lidt tulipanagtige udtryk. Og så ryster du sådan lige den overskydende chokolade af, så ikke man får sådan en stor kage af chokolade, der sidder nedenunder chokoladeskålen. Når den er rystet af her, så sætter du den over på bagepapir og fortsætter så med de andre balloner. Så skal den egentlig bare stå svalt og køle af, så den er klar til de skal spises. Og om du bruger mørk chokolade, eller hvid chokolade, eller lys chokolade, det bestemmer du jo fuldstændig selv. Der kan man jo rigtig lege med det at få sit eget personlige udtryk. Man kan også sagtens tage noget mørk chokolade og smelte, og så putte lidt hvid chokolade oveni og røre lidt rundt, så bliver det sådan en helt marmoreret effekt. Og det kan faktisk også være super flot. Så over med kalorisk på bagepapiret, og så skal de bare køle af. Nu har vores chokoladeskåle her stået og kølet lidt af, og nu skal vi have befriet dem for den her ballon. Og måden man gør det på, det er ved simpelthen at klippe et lille hul herop i toppen af ballonen, hvor den stadig er tyk. Og så krydser vi fingre for, at chokoladen ellers vil slippe, når nu luften går i ballonen her. Det kan være, hvis man har fået lavet skallen lidt for tynd, så kan det godt være, at der ryger en bue af. Men derfor så er der også en god idé lige at lave et par ekstra skåle, hvis nu der sker uheld, når de skal befries for ballonerne her. Men ellers så er det simpelthen bare at få fat hernede i bunden af skålen. Få ballonen ud, og så har man faktisk en fin chokoladeskål, som man kan putte lækker is i, eller lidt frugt. Tak fordi du havde lyst til at se med. Nu har du fundet ud af, hvordan man nemt og hurtigt kan lave sin egen chokoladeskåle, og i hvert fald for en tid måske få smidt den der nøddekurv lidt i skammekrogen. Jeg glæder mig til at lave flere videoer til dig, og håber indtil da, at du har lyst til at følge med på facebook.com/feinschmecker, hvor du kan få masser af tips og tricks og gode opskrifter på sødt. Og husk så, der er altid plads til en lille kage, eller måske et stykke chokolade.